Velkommen til. Mit navn er Martin Kold. I dag der har jeg en funktionel træningsøvelse til dig. Den her øvelse den skal gøre dig rigtig effektiv omkring greens, til at få bolden ind og i. Den træner dig i at omstille dig til forskellige slag, når du er ude at spille. Og det eneste du skal bruge, det er en bold. Det er dit udstyr. Og det er en putting green, hvor du må chip ind til. Så er det ellers at gå til den. Kast bolden et eller andet sted, som jeg har gjort her. Forestil dig, hvad det er for et slag, du vil slå. Så snart du kan se det for dig, så få en fornemmelse med et prøvesving. Gå ind og slå til den. Hvis bolden ikke er gået i hul, så gå ind og putte den færdig med putteren. Det var det første hul. Så er det at spille 8 eller 17 huller mere. Så har du der sådan en lille runde golf. Sæt dig eventuelt gerne et mål, før du går i gang, for hvad din score skal være, eller hvor mange gange du skal være ind og i, eller hvad der nu lige fungerer for dig. Det eneste, der er vigtigt her, det er, at det er et nyt slag hver gang. Du må ikke slå det samme slag 2 gange i træk. Helst heller ikke til det samme hul 2 gange i træk. Og man må meget gerne vise noget glæde, hvis man nu gør noget, man er tilfreds med, eller man er rigtig glad for. Træn den her øvelse så tit du kan, så vil du få et meget mere effektivt kortspil. Tak fordi du kiggede med.